Januar 2010. I huset her i Brønderslev bor en familie med 10 børn. I årevis har de sociale myndigheder været klar over, at børnene lever under usle forhold. Der var pissekoldt, og vandrørene frosset til, så vi havde ikke noget vand. Flere gange sender politiet fotos fra hjemmet til myndighederne. Bekymrede naboer, skoler og børnehaver har advaret om, at børnene bliver udsat for misrøgt. På Socialforvaltningen i Brønderslev modtager Inge Gorm Andersen endnu en underretning. Altså nu må vi ud og se, hvad er det for noget? Den 13. januar 2010 tager hun på uanmeldt besøg hos familien. Indenfor gemmer børnene sig. De har fået besked på, at de skal være stille. Skal vi få de små til at sidde stille og ikke sige noget? Så lod vi bare være med at åbne. Til sidst åbner faren døren. Men han nægter at lade sagsbehandleren komme ind. Jamen så kan vi jo ikke gøre andet. Altså vi kan som socialrådgiver ikke sige, at du skal lukke os ind. Altså det kan vi jo ikke. Så skal man jo altså, ligesom have lov til det, ikke? Inge Gorm Andersen forlader huset. Endnu en gang er der ingen, der kommer børnene til undsætning. Jamen altså, kommunen gjorde jo ikke rigtig noget. Altså, det gjorde de jo ikke. En måned efter lykkes det for den ældste datter Michelle at stikke af. Kun fordi hun melder forældrene til politiet, bliver børnene fjernet. Et forældrepar er fængslet for at have misbrugt og banket datteren. 9 børn er tvangsfjernet. Der blev først grebet ind, da en 20-årig datter selv henvendte sig til politiet. Vi knokler faktisk hver eneste dag for at gøre det rigtig godt for de her udsatte børn. Og det har været forfærdeligt at være sådan dømt af det omkringliggende samfund. Vi vil nu forsøge at finde forklaringen på, hvorfor de myndigheder, der hver dag arbejder for at hjælpe udsatte børn og unge, ikke greb ind. Hvordan kan det gå til, at børn i Danmark i så mange år kan leve som børnene fra Brønderslev? Der er 4 måneder til Michelle skal i retten for at vidne mod sin far og stedmor. For at forberede sig tager hun sammen med sin advokat, Mona Milberg, rundt til de steder, hvor hun boede. Jeg tror, det kunne være godt for mig at se alle stederne igen på den anden måde, og så jeg valgte tingene på, og få lukket lov på. Den ældste søn Martin vil også inden retssagen rundt og gense de steder, hvor familien boede. Han har taget Svend Guldhammer med. Han var nabo til familien i Brønderslev og har støttet Martin, siden børnene blev fjernet for et år siden. Det er ikke sådan, så længes tilbage. Det vinder der. Det var der, jeg havde værelse faktisk. Martin og Michelle har valgt at stå frem, fordi de ønsker, at offentligheden skal vide, hvad der skete. Jeg vil da håbe, det kan ændre et eller andet. Altså. Hvis ikke det kan ændre noget for mine søskende, så i hvert fald for nogle andre, der måske sidder derude et eller andet sted. Martin og Michelle har givet os indsigt i deres sag, og vi har bedt Karin Kildedal læse den. Hun er socialrådgiver og en af landets førende forskere i socialt arbejde. Den her sag, den viser dybest set, at det sociale arbejde i Danmark ikke er udviklet tilstrækkeligt til, at vi kan undgå den slags sager, for det burde vi sådan set kunne. I 2004 består familien af Harry og Tina og deres 6 børn. 4 drenge og 2 piger. Den ældste, Martin, er ikke Harrys biologiske søn. Fra et tidligere forhold har Harry desuden datteren Michelle, som han på det her tidspunkt ikke har kontakt med. Harry er mekaniker. Han har en vognmandsforretning, som han har svært ved at få til at løbe rundt. Tina er kontanthjælpsmodtager og har aldrig haft et arbejde.
Efter en del flytninger rundt i landet, slår familien sig i 2004 ned i den lille landsby Horslunde på Lolland. Ja. Jeg har nok været en 11-12 år, da vi boede her. Eller da vi flyttede herfra, sådan cirka. Familien er fattig, og børnene skal hjælpe med at samle kobber fra gamle kabler. Hvis man havde, tror jeg det var omkring et kilo eller sådan noget af det der kobber der, tror jeg det gav 7 kroner. Men der skulle så også meget til for at komme så for at give et kilo. Naboerne har lagt mærke til den nye store familie på vejen. Det er åbenlyst, at børnene er beskidte og ikke trives. Jo, Martin. Nå. Hvordan har du det? Jo, jeg har det udmærket. Godt. Er du stadig buschauffør? Yes. Og du? Går i skole? Ja, jeg er lige begyndt på handelsskolen. Du ser sgu også bedre, uden du gjorde det engang. Tak. Her i 2004 har familien i flere år været i de sociale myndigheders søgelys. Men indtil nu er det lykkedes for Tina og Harry at holde skjult, hvilke forhold deres børn lever under. Set fra deres perspektiv, så vil de jo bare være i fred. Og det er strategien. Det er at gøre på alle mulige måder, forsøge at undgå at få nogen indenfor, og bare få lov til at leve sådan, som de nu vil leve. Men forholdene bliver opdaget, da der en nat opstår brand i en tilbygning. Jeg lå og sov på det tidspunkt. Og så får vi jo så at vide, at det brænder. Branden er hurtigt slukket. Men da politiet kommer ind og ser, hvordan børnene lever, sender de en rapport til kommunen, der rykker ud med det samme. De skriver, familieteamet har i nyere tid ikke set noget tilsvarende nogen steder, som det vi har set her. Dette er helt usædvanligt og forfærdeligt omsorgssvigtende og sundhedsfarligt for børnene. Familien forlader nu Horslunde. Kommunen har fundet en ny, midlertidig bolig på Kragenæs Kro. Hvor gik I ind hen, Martin? Ved den næste dør. Nå, den næste, ja. Ja. Så havde vi så hele første sal. Ja. Mens de bor her, får familien igennem et halvt år besøg af en støtteperson en gang om ugen. Hun anbefaler herefter, at familien får massiv hjælp. Men Harry og Tina ønsker ikke hjælp. Og i december 2004 afbryder de alt samarbejde. Harry og Tina flytter igen. Og i det næste halvandet år er der ikke nogen, der kommer og ser, hvordan børnene har det. Selvom kommunen et halvt år tidligere selv har betegnet forholdene som forfærdeligt omsorgssvigtende, så mener de ikke, der er grundlag for at tvinge Harry og Tina til at samarbejde. Claus Marius Hansen er direktør for børn og unge i Lolland Kommune, en af landets fattigste. Han vil kun i begrænset omfang tale om den konkrete sag, men han kan fortælle, at kommunen alt for godt kender til problemerne med nomadefamilier. Familierne opnår meget hurtigt en formidabel evne til at finde ud af, hvornår er tiden til at flytte sig. Familierne de ved meget præcis, hvornår systemet når til det punkt, hvor der skal foretages en indgriben. Og agerer derefter. Er du træt, Signal? Ja. Ja. Michelle vokser op i Ringsted hos sin biologiske mor Annette, sin stedfars ven Åge og sine 5 søstre. Tiden omkring Michelle, hun blev født, der havde jeg slet ikke, nogen kontakt til Harry. Jeg gik fra ham 3-4 måneder før jeg fik Michelle. Michelle var storsøster i familien, og hun var lige så meget fin pige, som de andre var. Det var en god tid. Hun gik ud på noget, der hed Ringsted Ny Friskole, og der var hun glad for at gå. Og hun er en dygtig elev. De første år i Michelles liv er trygge, men da Annette og Svend Åge bliver skilt, begynder det at gå skævt for hende og moren. Og hvad der gik galt mellem Michelle og hendes mor, den har ikke luret helt. Der var meget råben på begge fronter. Hun var udadreagerende. De siger, hun blev meget, meget gal. Og nogle gange tog bredden simpelthen over. På et tidspunkt, der måtte jeg simpelthen sige til kommunen, jeg kan ikke mere. Hun må have noget hjælp. Kommunen finder en ungdomsinstitution til Michelle, men det er ikke nogen succes.
Hun får den tanke, at hun kunne opsøge sin far og flytte ned til ham. Fordi jeg gerne ville lære ham at kende, derfor tog jeg kontakt til ham. Jamen altså, hun havde jo et drømmebillede af, hvordan hendes far så ud, sådan noget. Hun havde ikke rigtig mødt ham, men hun ville gerne lære ham at kende, fordi at hun følte ikke rigtig, hun havde nogen far. I januar 2005 flytter Harry og Tina til landsbyen Tori. Huset står tomt, da vi besøger det, men der findes stadig nogle af familiens efterladte ting på stedet. Jeg havde værelse lige derop, og så det vindue der, der var køkken, og så havde vi stue her. Det er godt nok meget mindre, end jeg husker det. Det var pillerådent alle steder. Her utæt. Martin har fået endnu en lillebror, så nu er de 7 søskende. 2 piger og 5 drenge. Til sidst så blev man sgu vant til, at der lige nu skulle komme en unge. Altså det var lige før, man ligefrem kunne forudse det. Jeg tænkte jo nok, at så bliver der endnu mere arbejde, når der ligesom skal være en barnpige til dem. Og som den ældste, så hjælper man jo, hvor man kan. Altså som regel, så satte jeg en film på, og så satte de sig ned. Det var i hvert fald den mest effektive måde at få dem til at tie stille på. Så var der ro. Oj. Selvom der igen er et spædbarn i familien, kommer der ikke nogen sagsbehandler og ser, hvordan den lille dreng og de andre børn har det. Det var bare lidt højt op. Men den 10. juli 2006 banker det på døren. Det er politiet. Harry er involveret i en sag om hæleri og biltyveri. Jamen, den dag der mener jeg ikke, vi havde noget strøm. Jeg sad i køkkenet, da de kom. Da betjentene kommer ind i huset, beslutter de sig for at gennemfotografere det hele. Vi er kommet i besiddelse af billederne og den indberetning, politiet sendte til kommunen. Da vi trådte ind i huset, blev vi alle tre meget chokerede. Der var møgbeskidt. Der lugtede af kloak, både i badeværelset og i køkkenet. På første salen var der et fælles soveværelse, hvor der lå madrasser ud over gulvet. Der var ikke noget sengetøj, og der lugtede af tis og muk. De soveforhold, som børnene har, er så uhygiejniske og ulækre, at man end ikke kan byde det til sin hund eller kat. Alle 7 børn var hjemme, de var nusset i tøjet. Der var ikke en ledig plet på det beskidte gulv, hvor børnene kunne lege. Det er altså igen politiet, der ved et tilfælde opdager, hvor alvorligt det står til for børnene i familien. Hvad kan man gøre ved sådan en underretning så? Den underretning, den vil jeg tænke, den ret hurtigt ville føre til, at man vil sige, at her er en boligsituation, som der er helt uholdbar. Hvad er årsagen til, at der ser sådan ud i hjemmet? Er det, fordi boligen er for lille i forhold til familien, for stor i forhold til familien? Ligger den forkert? Hvad gør, at familien ikke kan holde sammen på en ordentlig bolig? Og så starter man der. Dagen efter politiets underretning tager 2 medarbejdere fra kommunen ud for at besøge hjemmet i Tori. Men de bliver ikke lukket ind. De skriver i journalerne. Der var en oplevelse af, at familien måske var hjemme, men at de forholdt sig i ro og inden døre. Hvis I så kommer der ud på stedet og ikke bliver lukket ind, hvad gør I så? Jamen det første skridt, hvis der ikke er nogen, der lukker op, hvis det er den situation, du ligesom spørger til, og politiet er til stede, så er det ikke således, at vi kan bruge politiet som dørhammer, medmindre vi har en sikker formodning om,
at der foregår noget, som politiet i øvrigt ville have tilfunget sig adgang til ejendommen på. Men serviceloven giver faktisk kommunen mulighed for, med hjælp fra politiet, at tiltvinge sig adgang til hjemmet, hvis der er åbenbar risiko for, at barnets sundhed eller udvikling lider alvorlig skade på grund af utilstrækkelig omsorg for barnet. Der har ikke været mistanke om vold og seksuelle overgreb eller nogle af de andre groteske ting, vi hører om i dag og i går. Og der har ikke været mistanke om omsorgssvigt? Der har været bekymringsindberetninger, som ikke har haft en karakter, der har gjort, at vi i princippet ville slå døren ind. Vi kan se i journalerne, at kommunen herefter afholder nogle møder med forældrene omkring boligforholdene. Børnene bliver dog boende i hjemmet i Torrig. Kunne man tvangsfjerne de her børn ud fra det, kommunen har fået her? Nu skal der jo mere til end elendige boligforhold. Men alligevel, så vil jeg mene, når jeg kigger på de her billeder, at det er under grænsen for, hvad man kan byde børn i dagens Danmark. I december 2006 får Martin endnu en lillebror. Nu er der 8 søskende i hjemmet. Og Harry har planer om at forøge familien yderligere. Det er nemlig i denne periode, han får kontakt med sin ældste datter, Michelle. I efteråret 2006 er Michelle 16 år. Hun har det svært. Hendes forhold til moren er meget dårligt, og hun bor på et opholdssted, hvor hun ikke trives. Derfor er hun meget opsat på at lære sin biologiske far at kende. Jeg har en far ligesom alle andre. Hvordan var han i starten, når I mødtes? Han var flink. Og lovede mig alle mulige ting, og gav mig alle mulige ting og sådan noget. Og jeg tog mig med ud og køre og spise. På mange mennesker, det virker han meget stille og rolig, og man tænker, den mand kan jo ikke gøre en flue for træet. Men han har altså en grim side. Michelles mor er bekymret, da det på et møde på Ringsted Kommune bliver diskuteret, om Michelle kan flytte ned til sin far på Lolland. Jeg synes ikke, det er det rigtige sted at placere en pige, der har det svært. Og jeg var bange for, at der skulle ske hende noget. Jeg var til møde her sammen med min mor og min far og min sagsbehandler. Hvad sagde sagsbehandleren til det? Hun var ikke så glad for det. Men jeg fik lov til at flytte derhjemme alligevel. Hvorfor var hun ikke så glad for det? Jeg tror bare, hun havde hørt mig, eller set en masse dårlige ting om min far. Ifølge vores oplysninger er sagsbehandleren opmærksom på, at der er problemer i det hjem, Michelle vil flytte til. Men så sagde hun, at jeg skulle ikke være så bekymret, fordi at man havde øjne på familien dernede fra. Uenighederne mellem Michelle og hendes mor bliver nu så store, at Michelle helt afbryder kontakten. Jeg håbede faktisk, at han var okay overfor hende, når det nu var hans datter, ikke også? Michelle flytter til Lolland i maj 2007. Hun har ingen anelse om, hvad der venter hende de næste år. Hun kender ikke sine søskende og sin stedmor, og hun kender slet ikke sin far. Det var mit værelse her. Lolland Kommune ved derimod en del om Michelles nye hjem. Bare en måned tidligere har politiet været der igen. De har for tredje gang gennemfotograferet hjemmet og sendt billederne til kommunen. Billederne, der ses her, er de nye billeder. Jamen, hvordan i alverden kunne en ung pige som dig holde ud og tænke på at flytte ind der? Jeg regner med, at det kunne være måske nogle måneder, og det kunne være midlertidigt.
Men det var det bare ikke. Det var 3 år. Altså, der var meget beskidt, og så lå der kæmpe bunker af tøj her over det hele. Her, der så bare lige blev revet en væg ned der, men det var herinde, de alle sammen sov. Der havde de sådan nogle sofaer, der sov de alle sammen. Og så lå der en hel masse bunker tøj om på madrasserne. Hver gang der blev tisset derinde, så tog de bare et eller andet tøj og lagde ovenpå. Og så blev der måske tisse om på det, så lagde de bare noget nyt ovenpå. De har nok bare været vant til, at det skulle være sådan. Det var mærkeligt at komme tilbage hertil. Der går ikke lang tid, før Michelle opdager den voldsomme side af Harry. Han slog dem, hvis de lavede ballade. Ja, rettere sagt, hvis han synes, de ville lave ballade, så slog han dem. Og jeg tænkte, at min far var så sindssyg. Han var ikke helt normal. Jeg var bange for, at han ville gøre mig noget. Det kunne du godt mærke. Ja. Harry begynder nu ifølge anklagerne at misbruge Michelle seksuelt og true hende til tavshed. Anklager faren i dag benægter. Politiet har altså igen sendt en alvorlig underretning til Lolland Kommune. Vi kan se i journalerne, at kommunen i 2007 beslutter, at der skal laves en såkaldt paragraf 50-undersøgelse. Den skal afklare børnenes forhold og afgøre, om børnene skal fjernes fra hjemmet. Men undersøgelsen bliver ikke lavet alligevel. En paragraf 50-undersøgelse er et meget vidtgående indgreb i enhver forældres situation. Det er altid skøn for, hvornår man skal gå ind i en paragraf 50-undersøgelse, og det skøn, det hviler på manges skøn. Så at afgøre, hvornår det er rigtigt tidspunkt eller forkert tidspunkt, det er meget, meget svært. Det kan godt være, at I ikke har vidst noget om vold og seksuelt overgreb. Men hvordan skal I også kunne vide det, hvis I ikke undersøger det? Ja, det er jo et godt spørgsmål. Vi undersøger de indberetninger, som vi får i den type sager. Og står der i den type sager, at der er en bekymring, der handler om vold eller seksuel misbrug, så kan jeg garantere dig for, at vi handler, og vi undersøger og skrider ind. Af politiets underretning til kommunen fremgår det, at en af drengene har sagt til betjentene, at Harry havde givet ham tæsk. Det er ikke sådan, at hvis du spørger mig, om det så giver anledning til, at man så iværksætter en paragraf 50-undersøgelse, fordi der er en dreng, der siger til en politibetjent, at far har slået mig, hvis ikke, at det kan kombineres med andre observationer. Den seneste underretning fra politiet får altså ikke de sociale myndigheder til at gribe ind. I kommunens redegørelse for forløbet står der, beslutningen om paragraf 50 har været sat i bero grundet arbejde med ny bolig. Og det er som om, at det bliver det, det kommer til at handle om. Der bliver hele tiden sat fokus på noget med penge, økonomi, flytning, bolig, nye møbler, nyt inventar osv. Og børnene forsvinder, ligesom når man kigger i de journalakter fra tiden forskellige steder på Lolland Kommune. Loven slår fast, at en kommune er forpligtet til at tale med truede børn om, hvordan de har det. Men indtil nu er der ikke gennemført børnesamtaler med nogen af de 9 børn.
I dag ved vi, at børnene i vidneforklaringer ved retssagen har fortalt om både massivt omsorgssvigt, fysisk vold og seksuelle overgreb. Jamen altså, kommunen gjorde jo ikke rigtig noget. Altså, det gjorde de jo ikke. På trods af, at de egentlig havde været inde og se både huset og det hele. De kunne jo se, hvordan det var og sådan noget. Familien bliver sat ud af huset af ejeren, og de er nu helt overladt til sig selv. Kommunen ved i en periode slet ikke, hvor de opholder sig. Der er stor forskel fra den ene kommune til den anden på, hvornår man vurderer, at der er grundlag for at lave en undersøgelse. Vi besøger nabokommunen Langeland, hvor der ligesom på Lolland bor mange socialt udsatte familier. Souschef Charlotte Jensen ved, hvor vigtigt det er at være vedholdende over for familierne. Når det handler om nomadefamilier, så har de her forældre vist utallige kommuner, at de kan ikke samarbejde. De vil ikke samarbejde. Så derfor er der ingen grund til, at vi her på Langeland også forsøger at få et godt samarbejde i gang. Fordi hvis det var så nemt, så ville de andre kommuner bare have gjort det før os. Så derfor der prøver vi bare på at være sådan lidt mere kantet, og så sige sådan her, gør vi det, og det her det kan I samarbejde omkring, eller I kan lade være, vi undersøger det lige meget hvad. Og så prøve hele tiden at have fokus på, hvordan trives de her børn. Derfor har de på Langeland vedtaget faste procedurer for, hvordan de håndterer de meget lukkede familier. Vi starter med at ringe til de kommuner, at vi kan se, at de har boet i. Når vi så har fået snakket med dem, så kører vi på et hjemmebesøg. Og det gør vi altså inden for de første par dage. Og Langeland Kommune accepterer ikke, at familien ikke lukker op. Den sidste familie, vi havde, der kørte vi derned meget tidligt om morgenen, mens hele familien de sidder i nattøj og spiser morgenmad. Og der er man jo sådan lidt, har man jo sådan forsvars mekanismerne ned, som familier lukker bare op og tænker ikke på, at det kan være kommunen. Fordi de regner ikke med, at vi kan finde på at komme uden for en almindelig åbningstid. Men det gør vi. Så vi skal nok få fat i dem og få dem i kontakt. Ikke? Tilbage på Lolland får Harry og Tina fortsat lov til at være i fred for kommunens indgriben. Der er stadig i 2008 ikke sat en undersøgelse i gang, og der bliver ikke gennemført samtaler med børnene. Richard Samuelsen er en af dem, der møder børnene. Han var dengang skoleinspektør på Ravnsborg skolen. Han kan ikke tale direkte om sagen, men han bekræfter, at skolen flere gange underrettede socialforvaltningen. Det kunne være, at børnene lugtede, mistrives, altså at de havde lidt til at græde og måske lidt til at fare op. Ikke virkede som om, de fik søvn nok eller mad nok. Og på den måde, altså tegn på at barnet ikke havde det godt. Også fra børnenes daginstitutioner indløber der bekymrede underretninger. Børnehaven Rødkælken skriver, A har behov for hjælp. A's jævnaldrende tager afstand fra hende. A's sprog er meget dårligt. A er beskidt og lugter. F har ofte blå mærker og rifter, gemmer sig, når han skal hentes, vil ikke hjem. F bliver drillet. Vi er meget bekymrede. Jeg tror, de blev mobbet, og jeg tror, at lærerne og pædagogerne godt var klar over, at der var noget galt. Når de kom i skole, de lugtede med beskidt tøj. Men for dem var det normalt, de er opvokset med det. De har ikke prøvet det liv, som jeg har før. Daginstitutionen Ravnekrogen skriver, vi er meget bekymrede. Vi vil derfor endnu en gang gøre opmærksom på problemet, i håb om, at nogen har mulighed for at gøre noget. Når en skole sender en underretning, så er det en alvorlig ting. Og så forventer man egentlig også, at systemet, det øvrige system, de sociale myndigheder, forstår, at det er en alvorlig ting, at man sender denne underretning. Det er også i den her periode, at Martin dropper ud af skolen midt i 8. klasse. Jeg holdt bare op med at komme, og det var sådan set det. Hverken skolen eller kommunen eller nogen har henvendt sig eller noget som helst.
3 måneder senere skriver børnehaven Rødkælken igen og rykker for handling. Vi er fortsat dybt bekymrede. Underretningen skal hurtigt frem. Vi kan ikke vente på, at der sker noget. I 2008 flytter familien for sidste gang på Lolland til en lejlighed i Rødby. Det var lige deroppe foroven, vi boede. Vi sov alle sammen i stuen på nogle madrasser. Kort efter meddeler kommunen, at nu vil man gennemføre en paragraf 50-undersøgelse med tvang. Den når dog aldrig at komme i gang, for pludselig meddeler Harry og Tina, at de vil flytte fra Lolland. De har nemlig fundet et hus i en helt anden kommune. Det meddeler de Lolland Kommune, som betaler 46.000 kroner i indskud på det nye hus og sender den omfattende sag videre til Skanderborg. Jeg synes ikke, jeg har kunnet høre, at I har erkendt, at I har begået fejl i den her sag. Nej, det har du heller ikke. Har I begået fejl i den her sag? Nej, det mener jeg ikke. Jeg mener, vi har i den sag har vi ageret på de oplysninger, vi har fået. Vi har udvist omhu, og den væsentligste bedømmelse, der kommer af sagens forløb nu, det kommer jo på baggrund af oplysninger, der er kommet frem efterfølgende. Den sociale ankestyrelse har undersøgt Lolland Kommunes håndtering af sagen og konkluderer, at der er begået en række alvorlige fejl. Blandt andet påpeger de, at kommunen skulle have iværksat en paragraf 50-undersøgelse langt tidligere. Der spiller jo formentlig også økonomi en rolle. Altså fordi en sag, hvor man skal have anbragt 8-9 børn, koster rigtig, rigtig, rigtig mange penge. Og for de små kommuner er det en økonomisk belastning, der kan betyde en skatteprocent eller 2. Den 1. februar 2009 flytter familien ind i huset på Låsbyvej i Skanderborg. Kort forinden er familiens 10. barn blevet født. Jeg er oppe i det grå med alle vinduerne. Nu må vi se, at min far begynder at blive hund. Tænkte du på det her tidspunkt, at du kunne stikke af? Jeg var bange for, at min far ville slå mig ihjel. Skanderborg Kommune er modsat Lolland, en rig kommune med færre socialt udsatte familier. På socialforvaltningen prioriterer man med det samme en sag som den, der følger med Harry og Tina. Så efter få dage møder 2 sagsbehandlere og en sundhedsplejerske op på adressen. Vi går ind og forlanger, at vi vil se alle værelser, vi vil se senge, vi vil se tøj til børnene, køleskab, badeværelse, hvad det nu måtte være, altså hvordan er forholdene. Og ligesom på Langeland accepterer kommunen ikke en lukket dør. Hvis de nu ikke lukker op, og I kan fornemme, at de er derinde, hvad vil I så gøre? Altså, så vil vi kontakte politiet og bede dem om at gå med os ind. Og det har vi udmærket lov og regler, der gør, at vi kan gribe ind, uanset forældrenes samarbejdsvilje. Skanderborg Kommune sætter straks en paragraf 50-undersøgelse i gang, men de når ikke så langt. For efter bare 3 måneder i Skanderborg, tager Harry og Tina uden varsel børnene ud af skoler og institutioner og flygter i ly af mørket fra byen. Familien er på vej nordpå i 2 biler. Problemet er, at hvis vi er meget vedholdende, så kan det være, at de flytter hurtigt igen, og det var egentlig ikke det, der er hensigten med det. Vores hensigt og vores tilgang og vores faglighed er jo at møde de børn og få truffet nogle beslutninger til gavn for børnene. Da Skanderborg Kommune finder ud af, at familien er væk, sender de en underretning til Brønderslev Kommune for at sikre, at der bliver holdt øje med de 10 truede børn. Men ved en fejl kommer ikke alle sagsakterne med.
Så derfor kan Harry og Tina nu starte helt forfra i en ny kommune, der har en begrænset viden om, hvad der er sket i familien. Hver gang et barn flytter fra den ene kommune til den anden, så går der en masse oplysninger tabt, fordi vi ikke formår at have et eller andet system, hvor vi følger børnene mere. Og jeg tror, det er noget af det, der sker. Underretningen bliver modtaget på Socialforvaltningen i Brønderslev, hvor lederen Ingegård Andersen ser mange socialt belastede tilflyttere. Udgifterne til anbringelser af børn er næsten fordoblet de sidste 5 år. Der er mange sager, hvor der er mange børn, eller mange sager med meget komplekse problemstillinger, og mange ting, man som socialrådgiver egentlig skal sætte sig ind i og have en viden om. Og hvis man så har omkring 40 sager, så er der ikke den tid. Altså bare det at anbringe et barn, det er altså rigtig meget arbejde. Det er et år siden Michelle boede her i Brønderslev. De mest uhygiejniske efterladenskaber er fjernet, men ellers står huset stadig som dengang forældrene blev anholdt. Det er 10 forhutlede børn, der i foråret 2009 kommer til Brønderslev. Der er ikke mad nok til, at børnene kan blive mætte. De går i det samme tøj i ugevis, kommer ikke i bad, og de mindste børn har ikke noget sprog. Ifølge anklagerne får børnene ofte tæsk af deres far, og de seksuelle overgreb går nu ud over en af de andre piger i familien. Forhold, som faren har nægtet. For første gang i et år er Martin tilbage ved det forfaldne hus. Jamen, det var både pilrørende udvendigt og indvendigt. Der skulle laves rigtig meget på det. Fyret virkede ikke. Det var ikke forbundet med radiatorerne og sådan noget. Det trækker ind alle steder, både fra vinduerne og dørene og sådan noget. Harry har fundet huset via Låsby Svendsen, som er kendt for at opkøbe faldefærdige huse og leje dem ud til fattige familier. Hverken kloakken eller brønden fungerer, så toilettet skal ofte tømmes med håndkraft, og der er ikke noget vand. Men ellers så havde vi nogle af bilerne til at stå herinde. Og så havde vi åbent, så hestene kunne rende ind og ud, når de ville. Over for huset bor Hanne Mortensen og Svend Guldhammer. De får hurtigt kontakt med Martin og Michels søskende. Det startede egentlig med, at de kom 3 søskende herover med 1,5 liters colaflasker og spurgte, om de kunne få vand, for de havde ikke vand i brønden derovre. Så vi undrede os over, at det kunne slå til. Der, hvor vi får en bekræftelse på, at der skal sættes noget i gang. Det er, da de har boet der i et par måneder, der kommer der nogle ponyhester til stedet. Og vi kunne se, at Michelle, hun gik rundt og vejede det der lort op med hænderne. Og vi kunne se, at Martin gik derover også med hans små søsken og så videre. Og så siger jeg til Svend, det går ikke det der. Jeg har set hende tidlig om morgenen, jeg har set hende ja, ved mørkets frembrud om aftenen, hvor hun stadigvæk gik og samlede fakalje op. Hun gik i samme klædedragt, tilsyneladende uden at blive vasket.
Han lugter ikke ret godt. Man kan også se, at der er et eller andet, der er nævet i sofaen. Så gør jeg som regel rent over det hele. Bettina, hun sendte børnene i skole. Og så sad hende og Martin bare inde i stuen sammen med de små, og så fjernsyn resten af dagen, indtil de kom hjem. Jamen, hun gik ligesom Askepot omkring sine søskende og så videre, og skulle gøre rent efter dem, og være barnepige, og hun skulle jo det hele. Alt det skulle Michelle. Allerede en måned efter, at familien er flyttet ind, underretter naboerne Brønderslev Kommune om forholdene. Vi er bekymrede for børnene, der har brug for akut hjælp. Tre uger efter naboernes underretning kommer politiet med en stævning mod Harry. Betjentene ser, hvordan børnene har det og de forhold, de lever under. Politiet i Brønderslev sender straks en underretning til kommunen. Patruljen skønner, at børn lever under dårlige opvækstvilkår og undertrykkende forhold. Der virkede meget rodet og beskidt. Børnene virker bange og vil dække over forældrene. Michelle var meget beskidt i tøjet. Hun virkede nervøs og bange. Tina virkede, som om noget skulle holdes fordækt og ikke måtte komme frem i lyset. Men underretningen giver ikke anledning til hurtig udrykning hos socialforvaltningen. Hvad gør I så? Jamen så, det er stadigvæk sådan en underretning, hvor som ikke giver anledning til, at vi tager ud på et akut og uanmeldt hjemmebesøg. Så vi skriver selvfølgelig ud til familien om, at vi vil komme og besøge dem. Og snakke med dem, og snakke med børnene. Og hvornår er det så, I kommer ud og snakker med dem? Jamen, så sker der jo nogle forskubbelser der i august, og nogle møder, der bliver aflyst. Så det bliver der i starten af september, mener jeg. Slutningen af august, starten af september. Selvom der nu ligger advarsler fra Skanderborg, fra politiet og fra naboerne, går der altså mere end tre måneder fra første underretning, før en sagsbehandler i september 2009 tager ud til familien. Efter aftale. Tina og Harry er klar til at tage imod besøg. Børnene er ikke hjemme, og der er gjort rent. Så skulle vi tage alle børnene med ud haven for eksempel, eller ud på en legeplads, lidt væk fra huset. Det lykkes Harry og Tina at overbevise sagsbehandleren om, at der ikke er nævneværdige problemer i familien. Hun taler ikke med børnene. I journalen skriver hun, huset virker nogenlunde ryddeligt. Ingen bekymring. Vi kan jo ikke gennemskue alt. Vi ved ikke alt. Så det er jo forkert at have også en forventning om, at vi skal kunne gennemskue ved at have siddet ude ved køkkenbordet, ude ved Martins forældre i løbet af tre samtaler, og så tænke, her foregår der nok et eller andet. Det kan vi ikke. Vi ved ikke, hvad sagsbehandleren har set. Men bare 5 dage senere kommer politiet igen ud til huset. I modsætning til sagsbehandleren er betjentene meget bekymrede for børnenes tarv. De kontakter omgående kommunen igen. Forholdene er forværret siden sidste besøg. Hvordan kan det være, at når politiet dukker op, så kan de se kuede børn, som virker bange? Mm. Og når I så dukker op, så møder I to forældre, og I ser ikke børnene. Mm. Hvordan kan det så være der, at I ikke tænker, nu bliver vi altså nødt til at gøre noget? Men jeg tror igen, at det handler utrolig meget om det baggrundsmateriale, vi har, og det, vi møder. Altså, så, når man så som socialrådgiver, så går man jo ud, og så møder jo ikke folk med de der barske briller, der hedder, du er garanteret en, der sørger for, at dine børn, de lever under. Sådan møder vi jo ikke forældre. Vi må også se det gode folk, ikke? Efter 3 besøg hos familien, bliver sagsbehandleren sygemeldt. Der bliver ikke sat nogen vikar på. Det er igen lykkedes for Harry og Tina at undgå kommunens kontrol. Mønstret fra Lolland gentager sig.
Trods stribevis af underretninger fra skoler og børnehaver, er der ikke nogen, der griber ind. Det, jeg synes, der er problemet, det er, at jeg kan se, at man får en meget, meget forskellig behandling, afhængig af, hvad for en kommune man bor i. Og det er simpelthen ikke rimeligt. Det er simpelthen ikke rimeligt, at man i én kommune vil få fjernet sit barn, hvor man i en anden kommune vil kunne leve i den samme suppedas i mange, mange år. Familien bliver stadig mere isoleret, og som årene er gået, har de udviklet deres helt egne normer. De må have levet et liv, sådan set både voksne og børn, hvor de har haft så lidt kontakt med den øvrige del af samfundet i mange år, sådan at der inden for deres egne rammer har kunne udvikle sig nogle normer, som ligger helt ud over, hvad der ville foregå i andre familier. Det er januar 2010 og isvinter i Danmark. Harry og Tina og deres 10 børn har boet i 8 måneder i Brønderslev. Der er ingen varme i huset, ikke noget vand og ikke nok mad. Der var pissekoldt, og vandrørene frosset til, så vi havde ikke noget vand, så vi måtte tage ned til Guldhammer mange gange for ligesom at hente vand og sådan noget. Og der kom de rigtig meget alle sammen. Det var som om, de havde så behov. Og jeg havde bare franskbrød. Og jeg gav dem alle de franskbrødsmad, de kunne spise det her franskbrød. Og jeg prøvede på at give dem noget med noget næring i. Og jeg vidste, de havde brug for det. Michelle besøger ikke naboerne, men de kan se hende fra vinduet. Hun var i et par bitte sommergummi. Træsko med dem med huller i. Hun flygtede, når vi sagde noget forløb. Bare at hun opdagede, at man kom, så gik hun væk. Det er Michelles job at tømme toiletterne. Hun skovler sne og murer ud og fodrer hestene. Det er her, når hestene gik rundt. Jeg skulle give hestene mad og vand og fjerne hestelort. Så skulle jeg ud og grave sneen og finde grønt. Det er hestene, der har tykket i træet, fordi de var sultne. Lige her, der er det ligge en død hest. De sagde, det var min skyld, at den var syg. Når Michelle ikke arbejder, bliver hun spærret inde her i annekset. Har hverken lys eller varme. Billederne her er taget lige efter forældrene blev anholdt. Der var masser af solsikker med affald. Hvad sov du på så? Gulvet. Jeg havde egentlig ikke sat på døren, så de kunne låse mig inde. Og så malede de vinduet derovre, så ikke man kunne kigge ind. Så ikke man kunne se mig derinde. Igennem 8 måneder har socialforvaltningen kendt til familien uden at gribe ind. Men den 13. januar kommer der en anonym underretning, som Inge Gorm Andersen vælger at reagere på.
Børnene har udviklet deres eget sprog. Ingen andre kan forstå, hvad de siger. Børnene virker angste. De gemmer sig, hvis der kommer nogen. Går uden overtøj, selvom det er 10 graders frost. Både børn og mor virker bange for faren, under gude. Det er jo sådan en af dem, hvor at en underretning, hvor nu er tiden gået, og vi har fået flere underretninger omkring det samme. Altså nu må vi ud og se, hvad er det for noget. Ingegorm Andersen kører sammen med en kollega ud til huset. For første gang vil hun aflægge et uanmeldt besøg hos familien, men ingen åbner, da hun banker på. Inde i huset ved børnene godt, at de skal være helt stille, når kommunen kommer på besøg. Skulle vi få de små til at sidde stille og ikke sige noget? Mens Tina, hun sådan plejede at stille sig over vinduet, så kigge sådan, trække Dina sådan en lille bitte smule ud, og så kigge, om hun kunne se, hvem det var. Til sidst åbner Harry døren og taler med sagsbehandlerne. Men han vil ikke lade dem komme ind. Så I tog derud, og så blev I afvist? Ja. Og hvad gjorde I så? Jamen, så kan vi jo ikke gøre andet. Altså, vi kan som socialrådgiver ikke sige, men du skal lukke os ind. Altså, det kan vi jo ikke. Så skal man jo altså, ligesom have lov til det, ikke? Hvad tænkte du om det, at I ikke blev lukket ind? Jamen, det undrede mig da. Men altså, så sker tingene jo, og så altså på det tidspunkt, så kommunikerer man jo også med den, det nu handler om, ikke? Og så, jamen altså, det er svært at forklare, hvad der sker. Selvom loven giver mulighed for at tiltvinge sig adgang til børnene, vælger de to sagsbehandlere at gå igen. Endnu en gang bliver børnene efterladt, uden at nogen taler med dem. Michelle føler sig nu i livsfare og planlægger at flygte. Det er fordi, de er blevet med at stå og banke med et bat. Et baseballbat. Og så havde jeg som om, jeg kunne mærke i mine arme, at den var ved at brække. Så løb jeg ud af huset, og så gemte jeg mig deroppe. Og så rendte de rundt og ledte efter mig. Og så gik de og snakkede om, at når de fandt mig, så ville de slå mig ihjel. Men de fandt mig ikke. Og næste dag, når jeg vidste, at min far han ikke var hjemme, så begyndte jeg bare at gå. Indtil der var en, der samlede mig op og kørte mig ind til byen. Jeg var i hvert fald bare væk herfra. Det lykkes Michelle at flygte, og efter et par dage finder hun frem til sin biologiske mor. Det er forfærdeligt. Hun lignede nærmest en vagabond. Og i hvert fald ikke den Michelle, jeg kender. Jeg slet ikke tro, det der er sket med hende. Jeg ville ikke tro på det, at nogen mennesker kunne finde på at gøre sådan noget. Det er lige da jeg kom tilbage, så. Det er taget flere dage efter. Det er en uge efter. Ja. Men det er stadig tydeligt. Michelles mor tager billeder. Hun var meget, meget tynd. Og så gik hun kunne dårligt. Altså, hun havde svært ved at stå. Hun havde svært ved at gå i det hele taget. Sammen sender de omgående en underretning til Brønderslev Kommune. For første gang får Brønderslev Kommune et direkte nødråb fra et af børnene i familien. Michelle advarer kommunen, der noterer, at Michelle er bekymret for sine søskende. Hun har selv været udsat for misrøgt. Men Brønderslev Kommune griber fortsat ikke ind. Martin og hans søskende er stadig i huset, og ingen kommer og taler med de 9 børn. Der er ikke nogen fra kommunen, der har snakket med mig. Hverken sagsbehandler eller noget som helst.
de havde jo fået at vide, at der skulle ligesom gøres et eller andet. Og alligevel så blev der ikke rigtig gjort noget. En måned senere går Michelle til politiet og fortæller, hvad der sker i hjemmet. Den 25. februar 2010 bliver børnene fjernet. Børn afgav her til eftermiddag forklaring i retten i Hjørring. Den 37-årige kvinde og den 41-årige mand, der er tiltalt i den såkaldte Brønderslev-sag, nægter sig skyldige i alle forhold i det omfang. Harry og Tina sidder på anklagebænken ved retten i Hjørring. De er tiltalt for misrøgt, vold og seksuelle overgreb på deres børn. Michelle skal vidne mod sin far og stedmor, men hun håber først og fremmest, at kommunerne lærer noget af hendes beretning. Hvis de tror, der er noget galt, så skal de gøre noget ved det. Så må de undersøge det nærmere, om der faktisk er noget galt. De lå som ingenting, nærmest. Jeg kan se ud af de sagsakter, jeg sidder og læst, at der står ikke nogen som helst steder nævnt, at nogen har talt med børnene. Altså tag ud og snak med barnet alene uden forældrenes tilstedeværelse. Med fokus på, hvordan barnet har det. Altså, det var ligesom, når man kigger på den her sag, så er det ligesom det eneste sted, man kunne gå ind og få nogle nye oplysninger. Og det skal man jo ifølge loven, skal man tale med børnene. Og så vil man ret hurtigt have fundet ud af, at der var et eller andet galt i den her familie. Kort efter anholdelsen bliver de 10 børn for første gang hørt. Ifølge psykologerne har flere af børnene taget så omfattende skade, at det kan have konsekvenser for deres fremtidige liv. Bagefter kan jeg da godt se, at vi blev snydt. Hvordan? Jamen, vi blev snydt på den måde, at vi troede på, hvad far han sagde. Og det var en fejl? Det var en fejl. Hvor tit kan sådan en fejl ske? Jamen, det kan jeg ikke sige dig. Jeg tror, den sker hver eneste dag. Michelle bor i dag for sig selv i nærheden af sin mor. Hun er nu gået i gang med at gøre folkeskolen færdig. Jeg skal i gang med 9. Så kan vi videre. De mindre søskende er anbragt på institutioner og i plejefamilier. Martin kæmper i dag for at holde sammen på søskendeflokken, og han er gået i gang med en uddannelse. Jeg regner ikke med at skulle tilbage her igen. Jeg vil bare håbe, det bliver reddet ned nu.